Vi sidder godt i krogen her, hva'? Ja. Den der ledning der, men kan du ikke lige sætte den til, man kan se så meget? Kan du ikke skjule den? Hvordan? Sæt den ind der. Kan jeg tage den under skjorten måske? Eller andet? Jamen, det kan vi. Nå, du mener den? Ja. Jamen, kan vi ikke skylde den her i bak, da? Gør det noget, Jakob? Nej, det var mere ledning. Jeg tænkte på ledningen. Nå! Nede her. Den ligger nede her. Den er sådan... Det var bare... Nå, det var bare værre. Ja, altså, så kan vi stoppe den op her. Men den kommer lige til at se slidt, hva'? Ja, det må bare være så. Det er der ikke noget der ved. Nej. Okay. Det må den det kanskje. Kveld kan pøbe for. Men det går kanskje ikke. Nej, det er lige meget. Bare lad det være. Så ja. Det må vi bare lade. Skal jeg tage pøberen væk? Den generer kanskje. Det må du selv om. Nå, den generer ingen. Så kan du ikke se ledningen nu, ja. Eller hvad? Det er sådan set lige meget. Jeg kan også sætte puden tilbage, måske. Ja, sætter vi frem til. Okay. Hvad skal vi så starte med? Ja, hvad skal vi starte med? Man kan sige... Det, der var interessant, det var jo netop, hvordan det var bare, hvad skal man sige, at bo her, ikke også? Ja. Nu, mens de var her, ikke? Nå, russerne, eller mener du under hele krigen? Ja, altså under krigen som sådan. Ja. Det må være lidt af en oplevelse. Ja, det var jo bra, men ja. Der var mange ting, som man ikke kunne få, ja. Jeg tænker på, det er lige så kort, du snakkede om, ikke? Ja. Hvad så snakkede om det? Nå ja. Det er ja. Ja. Det kunne vi altid have med, ellers fik vi ikke varerne. Nu kunne vi snyde dem, så kom vi jo hjem med fuldt med sæk, og så vi havde snød for mærkerne. Altså bellene. Ja. Jeg snød jo ikke. Men altså, jeg kan huske første verdenskrig af. Du gik jo handle af. Ja, for den var jo vi. Den var der fra 14 til 16. Der har du ikke været så gammel? Jeg var 4 år. Jamen, jeg følte med de andre handle. Hvor boede I henne der? Østermaria på Gammelgård. Vi gik til bøngehandler, der ventede vi. Vi kunne gå op på 5 minutter. Ja. Og så sa mor til os, hvis det ikke spurgte mærkerne, så lad være med dem da. Og det skete ikke jo. Vi var så lykkelige, vi kom hjem, så fik vi råbt som mor, fordi vi havde ikke givet dem mærkerne. Men det var jo snydt altså, der har vi jo ikke lagt det. Kan man sige, de spørger. Men det tænkte ikke billeder på den aldrig. Nej. Hvordan var forskellen egentlig på første og anden verdenskrig? Jeg var ikke klar, at du kunne huske først også. Jeg kan jo ikke huske første. Altså, lige de der mærker. Og jeg kan huske, at vi målede der noget, der hed kunstmor. Hvad er det for? Ja, det var helt hvidt. Så tager hun kommen i det små vi på brød, for at få smør til at slå til. Nå, okay, først. Det kan jeg huske. Hun lavede den af kærnemælk. Ellers kan jeg ikke huske første verdenskrig, for jeg var kun 4 altså. Men så anden? Ja, 4. Jo, jeg var 8 under den sluttet. Det der kan jeg huske lidt uddannet. Ja, det andre, der var jeg jo 33 år, når den begyndte jo. Nej, den begyndte nu. Knud var bitte. Jeg var 29 år. Hvordan var det så egentlig? Altså nu har du boet der hele tiden. Nu kom du også til København også, så du boede derovre, ikke? Ja. Så flyttede du tilbage her til jo. Ja, men det var før krigen kom jo. Ja, hvordan? Det var 31, jeg flyttede til. Men hvordan er det sådan pludselig for at vide, nu bliver der krig, så bor du her sådan? Ja, vi var heddermøder, men vi så jo ikke mig. Vi gik nærmest bare og taget det stille ved. Der var ikke noget, der var det? Nej. Ja, vi spurgte så, når vi mødte nogen. Men de trøstede os jo så, at det skulle nok gå. Og jeg havde jo aldrig oplevet nogen krig sammen. Der er aldrig blevet bombet derude? Nej, kun i Rønne. Kun i Rønne? Ja. Men det kunne du alligevel høre herfra, siger du? Men altså, der kom jo fløjer, der var jo alarm jo. Hvor tit skete det? Var det tit? Om natten så tit, ja. Vi gik sjældent op altså. Men vi lå bare vagnen, vi tog inte sig iväg. I 5 år? Ja, den var det i 5 år, ja. Men hvad så, når det var dag? Altså, hvad skal man sige, I skulle både have mad, og I skulle jo, der skal også gøres rent og sådan noget. Så hvordan kommer det, når det... Ja, det gjorde vi jo, ligesom normalt. Ligesom ellers jo. Selvom der var... Vi skulle bare have mørken i skardiner jo. Ellers måtte vi jo ikke tænde lyset.
Var det sådan, hvad var det for? Det var bare sort papir. Nå, Det blev lavet som en rullegardin, så vi kunne trække lige ind i. så der slet ikke kom noget lys ud. Ja, det skulle vi passe på. Der var jo altid rem, og vi måtte gå og sætte for det måtte ikke mangle rem engang. Ja, det var nærmest på med til sidst, så tog det den til Norge. Nå, Nej. det kiggede de ikke sådan rigtigt efter. Nej. Og så var det, når vi fik at vide, at der var noget tøj, så måtte vi afsted med fuld musik for at få en bedre tøj. Ja, for så var der øvstol, så fik vi ingen. Vi skulle være raske, ja. Så har det vel været madvarer, ikke også? Altså, der var ikke nogen ting bare at få nogle steder. Nej, der var ikke noget at få, hverken stoppegærn eller elastik, eller fugletøj, eller kjovletøj, eller... Vi satte lappe på strømperne. Vi satte lappe indvendig. Med andre gamle strømper, så tager vi skæften og lappe med, som var helt kaputt, jo. Ja, det så jeg har lappet mange strømper. Det var jo nødt til, jo. Men kunne vi få stoppegærn? Jamen, kunne man ikke få mærker til det? Nej, der var ikke mærker på stoppegærn. Det vil sige, at man kunne bare købe? Ja, hvis man kunne få noget, og hvis man havde penge. Der var ikke mærker på tøj. Men hvor gik man hen og handlede? Altså, var der... Thomsen hernede. Den fungerede bare normalt? Eller? Ja, vi kører aldrig til Rønne, som jeg gør nu. Og til vores tøj. Var der nogensinde inde at se i Rønne, altså ting, der var blevet ødelagt? Ja, efter bombningen, så var vi i Rønne. Vi cyklede derud. For der Harry fik besked på, at han skulle arbejde der og rydde op. Og så cyklede jeg og hårene derud. Jeg havde dem begge to på, en foran, en i bag. Det var jo lidt tungt. Det var ingen bil. Men når vi så skulle hjem igen, så tog Harry den på. Så har jeg kun knyttet. For de var tunge at trække op ad bakken, og det var tungt. Hvor gammel var Harding på det tidspunkt? Harding, han var jo... Han var 9 år, ja. 9 år? Ja. Så var det også temmelig stor, ja. Men han var kun tyng, altså. Men han var jo lidt lang. Hvordan var de egentlig under det hele? Ja, de lekte. De tænkte ikke på noget. Det var bare hedder med den gang, de bomber, vi kunne høre de bomber Rønne, ja. Det var Inde. Ja. Ja, det var sort, ja. Ja, nej, det begyndte om eftermiddagen. For jeg havde en bunke tøj, som jeg skulle sole, for da havde jeg ikke sådan som i dag. Du kunne ikke vaske tøjene og tage sådan. Ikke det. Både så alt skulle renses og presses og luftes og strøges. Og så gør så til stormer, vi måtte hive alt tøjet ind, for det blev blæse væk. Ja, for jeg har jo lært det ud der. Jeg har ansat klemmer i, jo. For det var ganske stille, pludselig blæste det op. Men hårene måtte hjælpe mig at pille ind, for jeg havde noget fløjet væk. Var det mens de bombede, eller? Ja. Jeg havde fået det ud. Jeg vidste, at de skulle bombe, det kom ganske pludselig. Jeg havde en bunke tøjet. Vi stod bombestille, og Knud og Harding, de stod. Jeg tjekkede dem deres øjne. De vidste ikke, hvad de skulle. For vi vidste ikke, hvad det var. Men så hører vi jo radioen, og det var sådan lidt bombe. Så måtte jeg fortælle dem, ja. Talhelse var Harry hjemme den dag. Ja, for han var værre, så har jeg jo været en af dem. Ja, det er nok været glad for. Ja, for de kom ingen for, kan du tro. Det var ikke længere om det. Og jeg røg var jo ikke, men jeg måtte jo fiske noget tøj, og hårene tom noget. Men vi tog ikke ud igen, for hvis der havde kommet mere. Og så kom trommeren, vi skulle gå på landet. Og så kom Harry hjem imens, og så gik vi på landet. Hvad var det, I skulle nu? Nygaard. Vi skulle blive deroppe. For ikke at være, hvis nu de bombede eller hvad? Ja, hvis de kom og ville bombe. Ja. Det var masser deroppe på Nygaard. Hvad tænker du på? Både mennesker og Bella vogn. Kom alle mulige steder frem? Ja, alle mulige steder fra, ja. Altså, det er nærmest forbøen jo her. Nogle gik jo andre vej, nogle gik jo Klemskort. For at slippe for det. Ja, og vi tog lidt tøj med os, for vi vidste jo ikke, hvor længe vi skulle, hvor vi skulle gå hen, og hvor vi skulle over os. Ellers har vi jo gået længere væk. Hvor tit har I fået at vide, at I skulle gå frem og tilbage? Eller? Altså, hvor mange gange er I blevet sendt til ham? Kun én gang. Nå, en gang kom. Og så gik trommerne igen. Og så var hvad den så. Og vi skulle ikke være bange, for nede her på Haslehem havde de dæk til. Der blev ikke skåret. Så kunne vi gå hjem igen. Men der var ikke mange, der gik hjem. Jeg tror næsten, vi var det eneste, der lå her hjemme. Jeg tror alle andre folk var væk. Ja, det var en hund altså.
Han stod ude hele natten. Og det var ganske rockestille. Vi var ikke skid. Da tenkte jeg, det var ellers godt. Men altså, vi var alligevel hider med den, altså. Ja, det er ikke noget til til. Nei. Det er ikke bare. Jeg kom til å stå på trappen. Og det var sommer efter. Det var varmt og godt. Det var det, hvor de lå. Ja, det var da vi hadde indgang i køkkenet. Jo, det gikk for seg. Ja, det er for noget, du fortalte mig det der om russerne. Russerne hjemme, så russerne kom, ja, så kom det ingen besøg til oss, ja. Og de ville spille kort, og de fikk kaffe og kage, og de snakket, men vi kunne ikke forstå spor, hva de sa. Og de kunne ikke forstå oss. De er bare kommet hen og banket på døren? Ja, de kom bare inn og banket på døren. Og spurgte, vi skulle spille kort, og vi ga kaffe, og de var fredelige. Det sa de, altså, vi kunne forstå at de ikke gjorde, de gjorde vel tegn, vel? Ejede de på kortene, eller hvad gjorde de? Ja, de hadde noe selv i lomma. Vi havde ingen af kort den tiden, for vi spiller aldrig kort på den tiden. Og så kom de bare sådan hen med et spil kort? Ja, vi så derinde. Synes jeg, der var så. Hvor lang tid blev det egentlig? Ja, det blev et par timer. Så lavede jeg kaffe til dem, og så skulle vi jo i seng. Så gik det jo. Så låste vi porten, for vi tænkte, hvis de nu kom igen, så kunne de da ikke så længe porten være låst. Men de kom et par aftener efter igen, og de fik kaffe. Det var meget sjovt sådan noget. Ja, man forstod dem, kunne man jo vente sig. Nå, men det var altid løst snakken på den. Ja, Harry, han snakkede med dem, for jeg så ikke så meget. Ja. Han kunne liksom bedre. Ja, det forstod de. Han var mere dygtig til det, ja. Ja. Det er meget skidt sådan noget. Ja. Men sådan, altså, hvor meget, nu havde I ikke noget fjernsyn eller noget, men hvor meget hørte man egentlig i radioen? Ja, vi havde kun radio. Om alt det, der foregik egentlig? Ja, det Hvor meget fik man at vide? Vi havde hjemmeradio. Hvor meget fik man at vide? Ja, så snakkede man med naboen, så fortalte den et, og fortalte den andre, ja, ikke? Så det vil sige, man har hørt en hel masse historier om, også hvad der skete for eksempel på Sjælland og i Jylland og sådan steder. Ja. Ja, der skjedde jo meget. Ja, de bombede jo. Over, ja. Men ikke her. Så I slap heldigt. Ja. Og vi har jo også vand hele tiden, for København havde jo ikke vand, vel? Vi måtte fylde badekar, hørte jeg. Og det kunne I høre radioen herovre? Ja. Nej, vi havde jo sådan set meget godt nok på den måde. Vi mangler ingen, men vi lavede den mad ved Per, og vi har en komfyr. Vi piller Per og Skavi. Krankokler der. Ja. Og de lavede vi mad. Så brugte den som ild? Ja. Og der i den komfyren, der var en vandgryde. Det vandet kunne vi have vasket op i. Så det gik jo også. Men det er jo nogle helt andre forhold end nu. Altså det... Ja, godt. Det kan ikke så fortælle. Det er helt enkelt nemt med alting, ja. Ja, jeg får se. Det er ikke noget at snakke om. Hvad kan jeg synes på med det? For strejse, krigen begyndte på Silatøjer. Ja. Så flyttede vi her over 44. Den begyndte jo i 40, vel? Eller hvad sidst på? Nej, det var 40. Nej, for det. Ja. Han var født i 39, så. Han var kun lidt inden han begyndte. Ja. Og vi skulle have sand på loftet, det fik vi besked på. Sand på loftet? Ja, den kom en mange, så måtte vi jo ned på havet og hente sand. Hvad skulle det? Jo, for hvis det skulle blive ildebrand, så skulle vi slå sand på, vil jeg tro. Det var derfor. Vi har en 6 sand liggende på loftet. Det lyder meget logisk. Ja. Kom der mange sådan og fortalte, hvad man skulle gøre? Eller hvad? Ja, der var jo nogen, der hed... Hvad var han hed? Der var nogen min... Ja, han havde jo de valgte en mand til at gå rundt og se efter. Og det var vores nabo, for han kom ind og sagde. Jeg kan tage spørge. Han havde altså... Han fik jo vagtmester, eller hvad han havde et eller andet. Eller vise... Ligesom jeg en visevært i København. Ja. Han kom ind og sagde, at vi skulle have sand på loftet. Så spurgte vi jo for, så fortalte han os. Så måtte herren ned til så. Jamen, det var en tagsadning i et par spænger, vel? For vi havde hverken bil eller noget. Så han hængte på cyklen. I hvad for noget? Et par spænger. Nå, ja. På cyklen. En på hver styr.
För ellers hade vi ju inte någon stad. Just det var under krigen, de bombade på ham, när de bombade, men der var, hvad er det der, de smider i vandet sammen, miner. Ja. De knaldede på ham, når det stormede, så den blæste mod muren, vel. Og da røg alle dørene op på Silatorvet. Kors forbi vi bange. Var det mens I boede dernede? Ja. Vi havde sådan, på yderdøren havde vi en stor krog på, og den røg ud af. Og det var altså hårdt. Og mange vinduer, de kunne tømme vores gjorde ikke. Så dørene røg op, i stedet for, så kom det ved luften. Ja. Det var tidligere om morgenen, vi vendte stod op, og vi blev 100 bange. Vi færre jo op, som en raket. Og tøjet på, og så blev hele gaden fuld af folk, så gik vi jo af ude og høre, så kom de og fortalte, at det var sådan og sådan. Men altså, de vidste aldrig om, der kom flere miner, vi var videre om hver en ting. Vi tog ikke, sagde vi de første dagene, jo. Så der kom aldrig flere til alligheden. For vi boede jo lige nærmere ham nu, dengang i Nøbjerg. Ja. Det var faktisk det eneste, så, der kom? Ja, det var det eneste, der kom faktisk. Og vi var bange hver gang, ja, der var for luftalarm selvfølgelig. Men det blev jo, hvad er nu det hedder, afblæst igen, ja. Så I så flyverne flyve rundt herovre? Eller? Nej, vi kunne bare høre dem, for det var altid om natten. Nå, Ja. der kommer aldrig nogen bag noget? Men vi kunne se, at der var lys, jo, hvis man gik ud. Fra flyverne, eller fra Rød? Ja, fra fløjeren jo. Nej, de fløjer med lys på du der. Det har været mørklagt, vel. Det er nok, jeg husker nok for tiden. Men vi kunne høre dem. Vi tog faktisk ikke gå meget ud, for vi vidste ikke, om vi fik noget i hånd. Så det kunne vi alligevel have. Hvis jeg ramte typ, så havde jeg lige fået noget i hånd. Hvad så med skole? Harding skulle gå i skole. Hvordan gør han det? Jamen, det gjorde han jo hele tiden. Han gik i første klasse. Men der var ikke noget, altså om dagen, vil sige, der var ikke noget specielt eller noget? Nej. Det var kun om aftenen og sådan noget? Ja. Og det kunne jo sige, at der var luftalarm om dagen, så vi ikke, hvis det var i skolen, så havde jeg fået lov at løbe hjemme, vel. Han har jo så nær. Når han gik derovre? Ja. Men han begyndte jo på Silatorvet. Så flyttede vi herover. Men jeg tror, han begyndte i skole her. Hvordan, det var sjovt at gå i skole? Når han begyndte på Silatorvet, så fortsatte han heroppe. Og så snakkede han jo om, at han fik nærmere til skolen her, som for Silatorvet. Altså, vi flyttede op i januar. Så fyldte Harding 9 år i april, og Knud fyldte 5 i maj. Som i 45? Nej, det var 44, ja. Hvad så, hvordan sluttede så det hele? Hvordan fik I at vide, nu er det overstået? Og vi er en række. Nå? Ja. Så sagde de bare, nu? Jeg tror, man gik af, jo. Det kunne vi have en trommemand, jo. Når han trommede, så var øvelukket vinduet og kunne høre mig så. Eller løb ud på gaden. Hvordan var det? Ja, det var vældig godt, når det var dejligt, når krigen holdt op. Vi der eneste, der havde vores, altså bare rundt på gulvet for sjov, jo. Det skulle det være, ikke? Men det var Harding og Knud vel egentlig? Ja, ja. Det dejste, vi tager varerne om hånden, så dejste vi bare rundt. Ja. Og så nu er krigen forbi. Og så så jeg aldrig de der russere mere? Hvad? Og så jeg aldrig russerne mere? Jo, de kom jo. Når krigen var slut, så kom jo russerne her. Kød det? Ja. Det var det her ord. Ja. Det var dem, der kom her til Bornholm, skulle passe på vores ven. Forstår du? Hvordan var det? De gav tyskerne væk, jo. Hvordan var det, mens de var her? Vi mærkede ingenting. Nå? De var flinke. Ja, vi stod, de gik på gaden og sammen, men de fornærmer aldrig nogen. Men som de kom ind og ville gerne snakke og spille kort. Og have en kop kaffe. Ja. Jeg ved ikke, om de var lige flinke alle, det ved man jo ikke. Ja, det var aldrig nogen russerne. Jeg tror ikke, de lavede noget galt. For overfik kom jo englænderne jo. Men det kom ikke her. Men det var også mange år siden, eller? Ja, det er mange år siden. Det var jo i 45 år siden. Ja.
Det er 50 år siden, det Det er 50 år siden, ja. Til næste år, ja. Så noget du vil vide nu. Ja, det er snart længe siden. Hvad er der ellers nogle specielle ting, du synes kunne være sjovt at fortælle? Noget du kan huske som specielt? Nej, jeg kan faktisk ikke. Det har også noget sjovt. For det var så alvorligt faktisk alt. På en måde. Men det vi havde jo godt, men alligevel. Man var hele tiden nervøs for, at de skulle komme fra Rønne og komme herned? Og... Ja, det var det jo. Det var man lige hele tiden jo. Ja. Og man skulle passe på, for vi kunne heller ikke få kuglhav, så fik vi besked på, at vi kunne få købe hvert kuglhav, der vi har afsted, for det var jeg nødt til. Så fik vi hvert kuglhav. Og var det også dernede i byen? Hvad? Var det også nede i byen? Nej, det var hos Grønbæk, det boede på Sillator, så handlede vi hos Grønbæk. Så fik vi hav. Hvordan fik I det at vide? Og det er også sådan, når man snakker med folk? Ja, jeg ved ikke, hvad vi fik det ved det. Det havde ikke været... Det som vi også... Ja, nej, det var bare, vi snakkede med naboen. Så han sagde det? Ja, på den måde. For vi havde ikke telefon, vel? Nej. Vi har ingen telefon heller. Vi har ikke telefon nu i krigen heller. Nej. Jo, det rygtes altid, så kom bare nabo i Inge og sagde, nu kan du få et kuglhav. Så han hjalp vi hverandre jo, så stok vi jo afsted til kuglhav. Det var ikke altid, vi havde penge, så man tænkte, så måtte vi låne hos naboen, for der var ikke mange penge jo. Bare for at få det havet. For det var altid nogen, der havde mere end andre jo. Så fik de bare det igen, og Harry kom hjem, og han havde penge, han var på arbejde, og jeg havde sjældent af penge. Det har også så tydeligt, vi skal også stoppe igen, så fik jeg 50 øre til at købe stoppegær. Når vi kunne få stoppegær. Men vi fik jo meget stoppegær for 50 øre, det kan vi også. Men alligevel, når jeg tænker i dag, det er så fjollet. I dag kan jeg købe stoppegær for 10 kroner, hvis jeg vil have mere. Ja, det var også ligesom på samme biografen, det var også... Ja, det var jo billigt. 50 øre i biografen. Jeg tror nok, jeg går ind 25, men det var bellene, de går kun 50, ja. For det skjedde jo, vi gikk i biografen. De var ulykkelige når de fikk 50 øre og fikk lov til å være i biografen. Ja, det var også, hvis man siger, det man kunne lave, ikke? Altså. Ja. Ja, for så gikk de jo snakket med de andre hårene, der gikk det stykket. Så kom de og mor jeg får altid at vi skal i biografen. Så ja, nu skal jeg se om jeg har så jeg går der alt til altid jeg synes hvad singer de skulle have lov til det. Indtil da. Så føles de med naboen, for der var altid en hår her eller der. Det var altid nogen af de lekte med de samme. Som regel, ja. Ja, og så når jeg fik at vide det, at jeg skulle, den natten der, jeg skulle jo målke om aftenen, det var midt i de bombede. Så skulle jeg målke om aftenen hos Christian Holmsen. Og jeg tror ikke god målke. Og så var det en dame, som hun boede deroppe, altså, nabo til Rika. Hun sagde, jeg skal gå med dig og sætte hos dig, så du får målke. Og det gjorde hun så, om aftenen. Jeg skjønte mig noget målke, for man vidste ikke, om det kom. Bomber alligevel, ja. For de havde bomber under en ekstase. Det var under, vi kunne høre. Ja. Det var sådan, så det rustede det hele. Jo. Helt indenfor? Ja, og man syntes, det var så sødt, at hun gik med mig. Det var en, vi kaldte for mor. Jeg skal gå med dig sammen og målke. Og så om aftenen skulle jeg målke, morgen skal jeg målke igen. Så sa hun, jeg skal stå op og gå med dig. Så gik jeg den vej op til fællesvær. For hun kunne jo vist ikke målke, for han vel hjulpet mig. Hun så bare på en skammel, for det var min skammel, til jeg blev færdig. Så følte hun med hjem igen. Og det er meget rart. Det er så længe siden hun døde. Hun blev 95 år før hun døde. Men det var da pænt at hænge. Eller skulle jeg gå ind af, jo. Det er det rigtigt også. Nu forstod jeg, hvad hedder med jo. Det var nok ikke svårt, for jeg målke klokken 6, men om morgenen var jo ikke så lyst alligevel. Det var sådan lidt skummelt. Men hvad, så lærte man sig jo til. Så sent toflede jeg jo ine, for så blev det ikke mere ude.
Så var hun bare nødt til at gå, eller? Ja. Og så var der jo også fred, så var tyskerne væk, og russerne, de kom jo her, og alt var jo. Så var der ikke mere. Ja, jeg synes, det er skidt at høre på. Ja. Det er så mange ting, ikke? Så det... Ja, nemlig. Og folk på gaden, de går til bra, de danser rundt, og de tar en øl i hånd og druk, og danser rundt på gaden, mængene der ute. Og jeg vidste, det var spændende jo. Det vi skulle jo sige. Ligesom til EM. Ja, det er jo noget sådan. Men i Rønne har der været meget, meget mere jo. Ja, og det er da også den, der er blevet. Men så var jeg pludselig, at de kom jo. Midt i festen der, så kom bomberne så. Nå? Ja, for vi fik at vide, at det var fred, var. Og glad var vi og ingen far. Og så i Rønne, der begyndte de jo at glæde sig ikke. Og så kom tyskerne lige med det her. Ja, så kom det der jo. Så de mente, at det var fred. Det var der, og bomberne faldt jo. Men det var, jeg har også det var ikke værre, for det var vel ingen tysker der, det ville overgive sig. Det var noget, det var ikke meningen, de skulle skyde der jo. Men det var et eller andet, der gik forkert altså, som det skulle være. Det har sikkert været sådan nogen, som har sagt, nej, du vil ikke overgive, så vi skal nok. Ja. Det var en af de øverste befalende i Tyskland, som ikke ville. Men jeg ved ikke. Jeg har vel fået besked på at bombe vel så. Det er ikke sikkert, at soldaterne har vidst noget, jo. Nej. Det går, at de bare har fået at vide, nu skal I gøre sådan noget. Ja, nemlig. Det er sådan. Altså, jeg kan ikke huske, at man altid der, for det var noget. Havde Harry levet, så kunne han kunne jeg huske det i mig. Nej, vi vidste ikke, de bombede. Vi mente, der var fred og ro. Så løbte så, hvad pågår det? Ja, det er som de bomber kom så naboen og så. I Rønne. I Nix, vi andre, vi kunne høre her, men det kan jeg ikke huske, men vi hører Rønne i hvert fald. Ja, og så tog vi alt tøj ind, lukte vinduerne på væggen af, og så gik vi. Og hvornår fik I så vide det, så var overstået igen? Sælgte det så igen, eller hvad? Jo. Det fik vi jo videre jo. Men det var ikke før dagen efter jo. Så Hele natten vidste vi jo ikke, om de kom eller ej. troede I så på det næste dag, de sagde det så, og sagde, nu må det være rigtigt? Ja. Og det kom jo både presse og alting. Og trommer og det hele. Men hele natten der var vi jo lider med om sig. De man ikke vidste, om det var overstået? Nej, det var ingen, der vidste. Nej. Men de sa, at de bomber ikke har, det fik vi ikke på, for det var dæktid. Det var ikke noget at sige. Så bliver man lige rolig jo. Det var det med mørklægningen der og sådan noget? Ja, de må have dækt. De må have venner dernede, som de. Ja. Så det var meget godt. Det er meget sjovt ting. Men der var jo flere, når de bombede der rundt, der var flere, de havde ingen sovepose. De boede jo hos naboer og venner, bekendte, og de nu havde. Jeg synes, det er meget skægt at høre på. Så er der jo heller ikke så meget mere. Nej, for vi mærkede ikke så meget. Det var bare, vi havde mærke, og vi kunne ikke få noget tøj og sådan noget at læse. Det var sådan set det eneste. Ja. Så. Det er heldigvis mange år siden. Og Sivan, det var ikke en lir, synes jeg. Det var ikke meget bevendt. En ler? Ja, den var sådan tår jo. Men vi skulle være hamstret, så. Men når man aldrig har oplevet nogen krig, så aner man, hvad gør han? Jamen, man kunne blive ved at få alting. Så jeg tænkte ikke på det. For det kunne jo godt have hamstret lidt, jo. Lige siver og lige elastik og sådan. Og lige stolpegær. Så det ville man hurtigt have brugt alligevel. 5 år, det er lang tid, jo. Det er lang tid, ja. Jeg har aldrig blevet brugt det. Ja. Så har man lige ikke haft mere. Så. Og vi måtte jo tage dygge og lave til dynebetræk. For vi kunne ikke få noget til dynerne heller. Jeg ville ikke have, at jeg skulle lægge uden betræk. I havde slet ingenting? Dygge kunne vi jo undvære. Nej. Jo, vi havde. Nå, men jeg havde for lidt, så. Så tager vi og laver dynebetræk til hårene. Et par dygge. Ja.
De var inte så stora, det skulle inte vara så stort. Ja. Så de lå i den samme sengen, de lå sammen jo i en dobbeltseng. De har syntes det meste af det har været meget sjovt, men formentlig, altså så længe det har været så langt væk, ikke? Ja, så var ingen, der tænkte på noget. Det har du ret. Okay. Skal vi holde her med? Det gør vi så. Det synes jeg bliver godt. Ja, det er vandet næringen. Jeg Har vi oplevet. Jeg synes også, vi har fået mange ting af sammen. Ja, Synes jeg, det er godt. det har vi jo. Det synes jeg er ganske klart. Det vi blev mere sprunget, det var da min navn der, der sprang jo. Ja, Vi vidste aldrig, om der kom flere. men det er frygteligt ude, specielt når man ligger der lige om morgenen. Det var masser af vinduer, der gik med vores, de klarer sig. Det kan for det er dørene røg op, så der kom luft. Det kan godt være, så de taget trykket. Ja. Ja, det har taget trykket. Men det er bare, når man ligger der og sover. Det er sådan lige Ja, føj. det første tidspunkt, ikke? Jeg er færre på at blive bunge. Det er rigtigt. Ja. Har vi boet heroppe, så har vi nok ikke hørt så meget vel. For Sillertøj, det var meget nærmere hen, jo. Vi skal lige være oppe ad bakken her. Her kan så bakken tage ud. Nok. Så havde du kun hørt et brag eller sådan noget. Jeg tror, Ja, formentlig. det ruster altså i det hele. Altså, vinduerne de holdt. Ja, altså, de røg op, og dørene røg op. Og nogle af vinduerne røg op. Hvad så med dem, hvor vinduerne gik i stykker? Hvordan fik I så nye vinduer? Ja, de gik ikke i stykker. Og der var nogen, hvor vinduerne gik i stykker? Ja. Nå, men det var jo en glarmester. Nå, Det var man kunne. han heddes Munk. Glarmester Munk. Han fik stræk med glaset. Ja. Men vi var jo glade ved vores for hele. For vi skulle vel selv betale, det var ingen forsikring for Sanna den gangen, vel? For nu har vi jo forsikret, hvis vi slår en rubbe og sådan. Ja. Altså, hvis der er nogen gang slår den i tøb, så er det jo en glasforsikring. Ja, det har nok ikke været dengang. Eller? Nej. Inte med Sanna, vel, for ved Sanna krigsvæsen, så er der ingen, der kan gøre noget ved det. Fordi der er så mange ting, der går i stykker på en gang. Ja. Okay. Jeg synes, vi skal stoppe her. Jeg synes, det var godt. Men det var spændende om Harding kunne huske noget. Hvis han havde levet, så kunne vi have spurgt. Ja, jeg snakkede lidt med ham, ja. Hvad? Ja. Ja, så kunne vi snakke med ham, for kanskje han kunne fortælle noget. For han var jo lige 9 år siden, da han sluttede. Ja, for Knud, han kan jo ikke huske så meget sikkert. Nej, han kan ikke huske, når vi lå derinde på gulvet. Vi tager madrasserne ned fra loftet over og laver os på gulvet i stuen. Vi tog ikke gå op på loftet, for hvis vi skulle øve, så var her jo være nærmere. Eller skulle vi være nær trappa. Så lå vi der, alle fire. Ja, altså jeg så med på trappestenen. Så gik jeg ingen gang med. For så har jeg hørt noget, nej, der er tøst og stille. Der kunne en hund, der stod galt. Det har selvfølgelig været en hund, som de som har ejet dem, har løbet væk, var. Ja. Jeg har bare fået lov at stå. Ja, så stod han derinde, så var ikke sikkert, at han galpede dem. Han har kanskje også været bange. Ja. Nej, Knud kan ikke huske noget. Vi har spurgt ham, vi har snakket om det. Ja. Okay. Så synes jeg, vi stopper.